Altså, hvis der ikke snart er en, der råber action, så så tager jeg en spiller. Værsgo. Action. Ja. Så sig dog action for action, helvede. Action. Det, der køres på... Gærligheden. Hvor fanden er Peter? Hvor fanden er Peter? Tafter sig ned i et telt eller andet sted. Nå, der køres er på Smuk Festival. Vi har en et fucking træningscenter nede på Kærligheden ved vandet. Når du ser den her, jamen, så er det jo forbi, så du kan bare læne dig tilbage og nyde det. Vi skal ud og snakke med en masse smuk deltagere. Og hvis vi er heldige, så kan det være, at vi støder ind i Peter. vi har en cameo i dag, for I kender holdet. Vi har Daniel, vi har Niklas, vi har Morten NP, Dal fra Grim til TV. Bag kamera. Vi har simpelthen også en special guest today. Revisoren er fløjen direkte ind fra Spanien. Anders Thy. Vores kameramand Sangil, han kommer i morgen. Han kommer ikke med i vloggen her. Men føj en special, vi får lavet. Så lyt med på podcasten og følg med i videoen her, der køres. Hvor er Peter egentlig? Oprigtigt. Jeg vil bare lige sige, det var fire, der... Jamen, jeg lavede lige. Hvis vi skal lave sådan en count. Niklas, der skal jeg snakke i den her? Ja. Okay, der går ikke andet end 5 minutter, hvor Niklas han så bare går helt deprimeret, sådan lidt væk fra gruppen. Hvis jeg ikke snart bliver genkendt, så tager jeg hjem. Jeg kan ikke den lugt her, uden at blive genkendt. Hvis jeg skal gå i den her stang, uden at blive genkendt, så tager jeg hjem. Jeg har jo ikke været på festival, siden jeg var til Tomorrowland, faktisk. Og stærk nok festival. Det er en lidt en pandang her, vil jeg sige. Hvornår var du til Tomorrowland? I 2014. Det er så putt. Det tror jeg ikke på. Den er så falder sagt det, jeg synes det er. Jeg havde den jo selv i munden. Jeg har allerede haft den. Ja, det er hård. Jeg tror, det er bedre sådan der. Det er stik. Det er stik. Det er stik. Vi skal ud og spørge nogle folk. Med det stik. Peter. Vi har en Peter iblandt os. Vi går lige over og siger hej til ham. Op med pinden. Ej, jeg troede, det var en ølbønge. Anders! Magnus! Jeg har ikke mødt dig før, vel? Det har du ikke noget. Nej, jeg har ikke kamera på en lige nu. Du kan godt lide det, jeg overlever det. Ja, ja. Jeg er ikke kender ude. Hvad siger du? Nej, nej. Jeg er på 25% rabat, PB 55. Peter, det eneste, vi lige skal høre, det er, har du din sponsor med på pladsen i dag? Ja, så du skal bare lige have det. Du var sponsoreret Hello, var du ikke det? Om det faldt lidt, det gik lige. Dengang Stadil kom ind over, så var det som om, jeg blev vægtet for lidt, tror det hedder. Så det, jeg røg ud til højre. Jeg har prøvet at skrive og ringe til ham, men det er som om, ikke, han sekretær siger, at han vender tilbage. Du gik fra fitness til tennis. Hvordan har du med det? Jeg har godt svung. Jeg har god baghånd. Så det, og jeg har lange, tynde... Jeg har godt skaft, så jeg har god. Det er jo lige før, hvis man skal have noget at sammenligne med jo lige. Du skal ikke stå derinde. Det er så det godt. Har I set, den der står derinde, mand? Er der sådan? Prøv at se hendes hår der. Er det Anders? Det er reviseren. Okay. Jeg ved, at jeg ikke kan spille Anders før. Okay. Vi bliver nødt til lige at interviewe nogen, der skal være med, ikke? Kan jeg gøre det? Hey boys! Har vi kamera med? Det har vi. Ja, vi har. Alright. Kan du ikke håbe mig at drink? Hvad hedder du? Viggo. Hyggeligt at møde dig, Viggo. Vi har en workshop her med Der Køres podcasten. Jeg ved ikke, om du har hørt om Der Køres. Alright. Hvad for at høre? Har du lyttet til flere afsnit? Er du fast lytter? Jeg er ikke dig, har fan, nej. Ja. Vi skal videre. Ja, det er det bedste ved det hele. Ja, der er ingen, der er klar. Jeg skal bare lige høre her, drenge. Har I nogensinde sovet med en dreng? Ja. Har du ikke det? Du har aldrig prøvet at sove med en dreng? Jeg ved ikke, hvad det vil sige at sove med en dreng. Har du lyst til at prøve? Nej. Og vi går det her. Jeg føler så meget med. Er det rigtigt? Nå, det er så godt. Daniel. Hej. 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 Hej.
Okay! Det er fucking fedt indtil videre. Også det her, det bliver sat op. Det er jo det er kæmpe skud. Altså, det er jo fucking fedt. Jeg kan godt lide det. Vi hygger os. Vi har det sjovt. Får drukket nogle bajer. Over at høre noget musik i morgen. Så hører alle damer i det her. Altså, I snakker bajer og sådan ting, så er ikke? Altså... Er det de to, du skal have fat i? Ja, jeg kan se det. Jeg kan se det. Der er damer her. En lille smule. Han har verdens bedste scorebig. Jeg kan få sin kære fulde kammerat til at smadre hans telt. Ja. Så nu har han det eneste sted, han kan sove, det er hos piger. Ja. Jeg film ned på fødderne her, fordi der er jo overdådighed på hele verden her. Og de har i hvert fald fodtøjet på til squatten især. Vi kan nu have mixet lidt den hvide derovre, eller hvad den er. Han har den her birken. Ja, ja. Der er taler lige. Vi har noget, vi kan bruge. Det er ikke dumt. Men tilbage til Jakob Svane. Hvad så? Hvor skal du sove, Nat? Han kigger sådan rundt. Jeg tænker, vi står og venter, når folk kommer af bussen, for de har sådan en beeper. Så tænker jeg, der kom noget guf der. Helt klasse. Nå, godt. Hvad hedder du? Er det første gang, du er på kærlighed? Ja, det er det. Skal du over høre Christian Graham? Ja, Christian Graham. Det skal jeg. Jeg tror, der kommer mange damer derovre, tror jeg ikke det? Ja, jeg tror også. Det håber jeg. Og Pjanic, derovre, han gider rigtig snakke. Han er lidt generet. Jeg tror, han er lidt generet, ja. Ja, det er fair nok. God fest. Ja, lige med. Ja, og det var alt her fra kærligheden. Der stinker klamydia og dårlige beslutninger. Over til dig, Anders. Hvad hedder du? Nej, det skal du ikke. Og det er okay. Jeg hører tit, de sådan skubber den væk. Nej, det skal du ikke, det der. Ikke stikke op i hovedet af mig. Det er træls. Jeg ved ikke, hvad jeg skal forklare det nu. Jamen, jeg sover bare lidt der, hvor der er plads. Og så laver jeg larven, så der ingen, der kan komme ind til mig. Anders, vi har interviewer her. Så Christoffer, hvem synes du bedst om fra Der Køres? Ved du, hvad Der Køres er for det første? Ja, det er også podcast. Ja. Hvem synes du bedst om? Det må nok være dig. Sig navnet. Morten NP. Ja, tak. Så kan du kraftedme lære det! My man. I går fort, dude. Jamen Anders, du må simpelthen... Der er jo også en del træning i at være kameramand. Altså, det er jo ligesom at være artist. Du skal jo... Det er dig dommer på en fodboldbane. Man skal være i fucking god form, ikke? Hvad så, Anders? Hvad så? Jeg bliver lige genkendt, ikke? Det der er så irriterende, det er Morten, han går full on på TikTok, ikke? Han er jo på 50.000 følgere. Så publikum er jo mere... Det er TikTok-publikum, der er her i dag, det kan jeg godt mærke. Så han har en klar fordel. Morten? Hvor er det, vi henne? Kan man høre noget? Ja. Nå, vi er oppe i 7-Eleven. Vi er oppe for at prøve at finde noget at drikke. Jeg kan jo ikke lide øl, fordi at... Det, der er så hjernedødt, Anders, det er jo, Morten han siger, at han går i 7-Eleven på en festival for at finde alkohol. Altså det mindst alkoholiserede sted. Altså... En 4%'er. Jamen, hvad fanden skal jeg bruge det til, Morten? Jamen, det er også fordi, jeg troede, de havde monster heroppe. Jeg vil være ærlig, jeg troede, de havde monster. Hvorfor er du på kærligheden? Jeg ved fucking ikke, altså... Er det bare dejligt? Man ved ikke, altså man er der bare. Man lever bare. Man skal ikke tænke. Hvor gammel er I? 21. Og hvor gammel? 16. 16? Åh, oh, shit, mand. Med en temperatur lige nu på 7 millioner grader. Ja, hvis det kan gøre det. Hvad med Ibs? Kommer Ibs? Han er på toilet. Er han det igen? Vi skal lave nogle AMRAPs i dag, og det der skal ske, det er, som I ser her på tavlen, vi har nogle discipliner. Hvad betyder AMRAP? AMRAP, det er as many reps as possible. Så man skal simpelthen brænde ud alt, hvad man kan. Så mange gentagelser som overhovedet muligt. Der køres merchandise på spil. Woo! Skud ud, boys! I can't take no loss. I don't even know what it costs. I hit the ground and it go off. Yeah, hit the ground and it go off. Yeah, I can't take no loss. Yeah, I don't even know what it costs. Yeah, I hit the ground and it go off. Kom nu! Ja, der er masser af speed. 53. Ja, sådan der. Blot. Sindssygt. Yeah, ran through everything in front of me. Might smoke Ben heavy. Got a whole agenda. Can't aspire to get
their heads, so bump that, it's no surrender. Got a dollar flipped up, I'm trying to get an NFT to get them when they're handing crypto. Sindssygt, Seb. Sindssygt. Vi skal have en mere, en mere, en mere, en mere. Giv os en mere. Giv os en mere. Tryk på. Ja! Der er mere. Kom nu. Price nu. Kom nu. Tryk! Kom nu. Lige ved. Kom nu. Ja! Kom, så du fortsætter. To mere. Kom nu. Kom nu, mate. Kom nu, mate. Ja! Har vi en mere? En mere, en mere. Tryk, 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 tryk. Yes! I feel it's my time, think it's my year, yeah, yeah. I really feel it's my time, think it's my year, yeah, yeah. I really feel it's my time, think it's my year, yeah, yeah. I really feel it's my time. Vi går efter Anders Vejdo. Anders, du er derovre. Vi går efter 10 plus, 10 plus. Vi kører 125 kilo her. 1, 2, 3, 4, 5. Let's go. Jeg skal bare lige høre her, unge mand. Føler du dig sådan intimideret, når der står sådan en voksen mand foran dig med 125 kilo på og bare AMRAP'er 125? Han pisser faktisk på dig, ikke? Ja, det gør han. Hvad er vi oppe på, Daniel? 11, ja, ja. 12. Kom nu, Jeppe! Det er CrossFit. 13. Ej. Jordan, hvor er det stærkt? Vi skal have 20 her, vi skal have 20 her. 16. Nej, prøv at se farten, prøv at se farten. 16. Nej, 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 nej. Hvad sker der, mate? Mate! Okay, okay, okay. Tryk, tryk, tryk! Kom nu! Sidste. En mere minimum, mate. Kom nu! Tryk til! Kom nu! All right, so we have now done the fitness conquerings, and we are now off to get something to spise. We are very hungry after working very hard, and it was a lot of hard work and sjov var det også. And now we are going to the food truck of it and getting something to eat. After that, there will be exciting stuff, so keep watching this video. Jeg tror, vi skal ud og spørge nogen. I think we are going to spørge people about some things. Oh my god! Har du ikke kaldet over man-machine, mate? Jeg hoppede af kurene. Hvor er du så stor? Hvad sker der, mand? Ej, hvad skal du bruge ham? Ej. Hvad siger du? Nu er du on blast. Hvad skal det er vi live TV. Ja, det ved jeg sgu ikke. Det er dig, der er. Det er dig, der har mikrofonen. Jamen, vi har klædet os rigtig meget til smukfest her, og Det er vi på TV. Er I friske? Ja. Vi prøver lige igen. Er I friske? Ja. Tak. Ja. Kan jeg få et interview? Ja, det må du gerne. Jeg skal lige høre, hvad hedder du? Jeg hedder Nora. Nora. Hvad hedder du til efternavn? Du har et spændende efternavn. N som i Nikolaj, O som i Olaf, og R som i Rasmus, og A som i Anton. Simpelthen. Modtaget. Efternavn? Bukhave. Nora Bukhave, mine damer og herrer. Okay. Det er sendt på YouTube. Fantastisk. Hvorfor er du på kærligheden? Tja. For at høre Emil Lange. Han er fed. Hvornår spiller han? Emil Lange er fucking griner og nice. 20 minutter eller sådan noget. Ja. Hvor spiller han hen? Lige derovre. Prøv at vente op for kameraet. Jeg tabte min tand her i går. Jeg har mistet min tand i forvejen, og så lavede en baglund salto ned i vandet. Og så røg låget ud. Og så kunne jeg ikke finde det igen. Røg låget ud? Lortet. Nå, lortet. Det er jysk for helvede, ja. Så er det. Lortet. Ja, ja, ja. Er I klar? Ja. Hvad sker der? Er vi klar? Vi tæller ned. Anders, du tæller ned, og så siger du nu. På nu! På nu. Okay. 3, 2, 1, nu! Kom så, Roy! Kom så, Roy! Ja! Tak! Ja! Kom, ja!
jeg tæmmer på, er I klar? Vi ser 1, 2, 3, nu! 1, 2, 3, nu! Vi mangler en taktik. Det er løgn, har I en der på kreatin? Er vi klar? 3, 2, 1, nu! Tak, let's go! Hvad foregår der? Det er godt, vi får sgu tæsk. Jeg er også off the creatine, bro. Off the creatine. Det er fandme en skuffelse. Det er lige spist, ikke? Jeg er sidestik nu. Det var virkelig ringe. Jeg havde virkelig høje forventninger. Alle, der står herovre, de siger, åh kæft, man, de er store. Og så får de bare tæv. Det er ingenting. Vi tager dem i to runder. Og så smadrer vi dem på tre runder. Hvorfor er det ikke 4 mod 4? Godt arbejde. Jeg vil gerne sige tusind tak for det fremragende fremmøde her på Smukfestival. Tak til alle, der mødte op til arrangementet, en tak til togtrækning. I er nogle fucking legender. Op på. Er I klar? Overdådig på 3, 1, 2, 3. Overdådig. Wow! Wow! Vi er nået. Vi er nået.